Godmorgen. Klokken den er 8. Det er fredag morgen. Jeg hedder Kjeld. Jeg har www.tabdig.info. Og i dag der skal vi gøre noget sjovt. Vi skal ud og gå en maraton. Jeg har allieret mig med en god kammerat. Og ideen er, at vi skal gå her fra Kalundborg af. Og så går vi en tur til Havnsø. Ved Havnsø, der skal vi spise frokost. Og så skal vi hjem igen. Det er altid ret at gå ud og spise. Der er måske lidt langt, men sådan er det jo. Så går tid med det. Jeg har tænkt mig at tage jer med og ligesom prøve at se, hvordan det går det hele. Jeg har aldrig prøvet at gå en maraton før. Så det bliver spændende at se. Så kom med, og lad os tage en hyggelig tur derudad. Nu er blevet 9:30, og vi er nået cirka 6 km ud. Vi er i Kåstrup, og så er der kun 39 igen. Skal ikke have ballade hele vejen, indtil videre så går det fint. Klokken den er blevet 10:40, og vi har nået de 12 km. Og det vil sige, at vi er halvvejs til Havnsø, sådan cirka. Og så bliver det snart tid til frokost. Der går kun lige 2,5 timer. Glæder mig. Det er en dejlig tur. Vi er kommet helt ud i det små. Der er Dennis. Kommet helt ud i de små områder. Der er ikke ret meget vej bag os. Men det er jo fint. Det er super hyggeligt. Så god tur. Helt små stisystemer. Det bliver nok ikke meget mindre end det her. Så turen. Vej igen. Det er stadigvæk småveje, men stadigvæk går det fint. Der er ikke noget med, at vi er trætte i benene og noget som helst. Nu er vi da gået lige omkring 13 km. Jeg tænker så, der skete det interessant, at jeg har fået helt vildt meget en allergi i øjnene. Jeg ved ikke, om man kan se det. Og det gør jo nas. Men lad os se, hvordan det går. Forhåbentlig så når vi stadigvæk til vej sammen. Op på 18 km. Vi er stadigvæk ude på vej. Og det går fint. Sådan en lille smule træt i loven eller sådan, men ikke noget, der sådan er værd at nævne. Ellers, øjnene har det bedre igen. Allergien ser ud som om, den er gået i sig selv. Så det er helt fint. Vi fortsætter bare som planlagt. Blevet 1, og vi har gået 22 km. Vi er lige ved at være halvvejs. Og nu er vi i Eskebjerg. Smukt sted. Masser af dejlig natur. Det har været en god tur indtil videre. Solen den har skinnet rigtig meget. Og benene, de har det faktisk fint. Det er bare at blive ved. Men lige om lidt, så er det frokost. Så kan vi lave en lille evaluering der. Så nåede vi ud på halvvejen af turen. 25 km tror jeg det blev til. Med en lille omvej undervejs. Så jeg regner med, at vi kommer måske tæt på de 50 inden vi når at komme hjem. Nu er det tid til frokost, og så må vi videre bagefter. Vores tid er jo ikke til pjat. Efter en lang gåtur, halvvej, så skal vi tilbage til den anden halvvej, og så er det jo godt lige at have lidt kulhydrater indenbords. Derfor så tænkte vi, at vi skal lige have en is. Den ser sådan ud. Så velbekomme, og så skal vi ud på anden halvdel i tur, så der er et par 20 km, der venter på os forude. 33 km, 45.000 skridt. Det er så langt vi er nået sådan her. Nu er vi lige et hurtigt pitstop her i Brugsen. Så er lige en hurtig omgang rundt, så jeg kan kigge rundt over. Det går fint. Der er ikke det, der ligner træthed i benene. Ikke noget, der er værd at nævne i hvert fald. Vi skal have lidt musik på, og så skal vi hygge os. Så skal vi bare videre, fordi at, der er jo lige lidt endnu. Der er i hvert fald 9 km til vi er færdige med maratonen, så må vi se, hvad der sker bagefter. Så er vi op på 34 km, det vil sige, at vi har 8 km tilbage af maratonen. Og det går fint. Der er stadig ikke noget, der hedder træthed i benene. Der er ikke noget, der hedder udmattelse. Det hygger os. Måske så kan man høre, at vi har fået sat lidt musik på. Og så går det bare derudad. Alt er fint. Så har vi rundet de 40 km, og der er ikke det, der ligner 30 minutter. Dennis ser stadigvæk næsten frisk ud. Og beslutningen den er taget, at vi synes ikke 42 km det er nok. Så derfor så skruer vi blusset op til, at vi tager 50 i stedet for. 50 det er et pænt rundt tal. Og så ser det jo ud til, at vi også lige kan nå at få en skridttæller op på 70.000 skridt på sådan en enkelt dag. Det har vi vist ikke prøvet før. Så det synes vi er klart, at det er målet for i dag. Det er det, vi gør, og det er det, vi skal have. Har vi nået 50 km? Det vil sige, at principielt så er missionen næsten fuldført. Det eneste, vi mangler, det er, at vi skal lige have 5.000 skridt til, fordi vi synes lige, vi skal op på 70.000. Det vil være lidt sejt. Så når vi er oppe på, og kan sige, at vi har gået 50 km. Vi har taget 70.000 skridt, og vi har en kalorieforbrænding, der ligger et godt stykke over 6.000 på en dag. Det er vel okay. Hvordan har vi det så? Benene de vil være lidt trætte, men ellers så går det faktisk fint. Hvis nu der kommer nogen og foreslår, at vi skulle gå 5 km til, så kunne vi faktisk godt, det er vi lige blevet enige om. Det gør vi så nok ikke. Men turen den har været dejlig. Vi er på vej ind i Kalundborg, og missionen den er i hvert fald fuldført. Så langt, så godt.
Så er missionen fuldført. Klokken den er cirka 9:30 om aftenen. 71.000 skridt. Vi har gået 56 km i dag. 42 km, det var tydeligvis ikke nok, så vi tog lige og lagde den op på 56. Hyggeligt. Samtidig med, så havde jeg en kalorieforbrænding her i dag på 7.000 kalorier. Man kan rigtig meget, når man sætter sig tingene for, og det synes jeg, vi har bevist rigtig fint i dag. Super tur, dejlig is midt på turen og godt selskab. Det er vejen frem, når vi skal motionere. Se at komme derud, se at nyde det, gør noget vildt en gang imellem. Det er super skægt. Her er det Kjeld fra tabdig.info. Tak for i dag. Nu skal jeg vist op og sove. Godnat.